Jeg er super duper klog. Det sneer udenfor, så jeg kommer til at lave episoder. Hold da kæft, det koldt. Episode, der hedder Idioten vælter mig. Hold da kæft. Fuck, det er blødt. Jeg går på sten, og det er fyldt som tæppe. Jeg kan lige stå der. Det er meget koldt. Og episoderne, de går ud på, jeg skal lave tricks i sneen. Det første trick skal være en vejrmølle. Lad os se, hvor godt det går. Det gik fint. Jeg kan ikke føle mine fødder. Jeg må lige prøve at ligge ned. Det var ikke en god idé. Nå, det var det. Nej, hvor er det koldt. Hvis I vil have en part 2 af Idioten valgte mig, så bare like, subscribe. Og hvis I vil have nogle andre tricks end den der dårlige værmel, så bare kom til at trække. Hej.